Eller en overhæng. I har udstrækning. Hvad er der problemet? Fucking med det der småt op på det. Hvor Jakob? Obama! Samuel! Hvad laver du? Hvad har du gang i? Jeg kan køre overhængssporet! Hvad snakker du om? Tror du seriøst, intet skader det der? Ja, det er det, jeg snakker om. Jeg ser på S'en. Det er derfor bilen Oh my god, Samuel. Farfar. Det var... Good times. Nej! Hvad laver du? Dude. Vi kører bare ikke klart. Samuel! Så det er godt. Ja, det er Oh my fucking god. Samuel!